Hej derude. Nu står jeg jo her med Trylle, hedder hun faktisk. Hun er 9 måneder gammel, og hun er labrador, der er fuldstændig op at køre. Det er anden dag, at vi træner med hende. Og nu vil jeg godt lave 6 øvelser med hende. Og de 6 øvelser har jeg lavet, de 3 af dem i går, og de 3 af dem i dag. Og de 6 øvelser vil jeg gerne lave med hende. Og dem vil I selv kunne se inde på vores VIP Academy. Og på den måde, jeg kan lige røbe med det samme, at på den måde lærer vi hunden at holde op med at trække. Det er den ene ting. Kom skal. Der. Og så løser vi også 80% af alle andre problemer, fordi at der vi kan begynde at lave de her 6 ting hver eneste dag med vores hund, og det ligger bare latent, både i os og i hunden, og den bliver sindssygt god til det. Men kan du finde de der 6 øvelser, som jeg egentlig går og laver? Nu går jeg i gang med dem, og du kan jo så se, om det er, at du kan finde 6 øvelser, som jeg egentlig laver med hunden. Og så kan du skrive lidt i oplægget, hvis du har lyst. Og du kan gå ind selv og træne din hund i at holde op med at trække og løse alle de andre ting også. Nej. Der var faktisk 6 øvelser der. Og så begynder man at få en hund med ro på. Så begynder man at få en hund, der er struktur på. Prøv her. Vi er i gang med den 48. time. Der er ikke gået 48 timer endnu. Men hun skal i øvrigt være her i 8 dage. Og jeg kan godt se, hvorfor hun skal være her i længere tid. Fordi vi skal jo selvfølgelig lægge det mere latent ind i hunden. Men I kan altså komme sindssygt langt, hvis I selv træner og I selv laver de her ting. Så jeg håber, vi ses derude. Men kom lige med de 6 svar der. Dem vil jeg gerne høre. Kom skat.